Bandem har arbejdet med vacciner i over 40 år, og vi har fundet gavnlige uspecifikke effekter, og vi har fundet negative uspecifikke effekter. Og det er svært at kommunikere om i en meget polariseret vaccinedebat, hvor man enten er meget for vacciner eller imod vacciner, for der er simpelthen ikke rigtig plads til nuanceringer. Jeg har oplevet som vaccineforsker i uspecifikke effekter både at blive kaldt antivaxer og pharma bitch. Det er faktisk lidt bemærkelsesværdigt. Så vores fund kan simpelthen støde begge poler. De har selvfølgelig også den risiko, at de kan misbruges af begge poler i den her polariserede debat. Så det vi ser, det er jo, at dem, der er meget for vacciner, jamen de kan sagtens fremhæve vores gavnlige uspecifikke effekter, sådan noget særskilt positivt ved vacciner, men de ignorerer fuldstændig den anden side af medaljen, nemlig at vacciner nogle gange kan have negative effekter. Hvorimod antivax cherrypicker er vores negative fund og fremhæver dem, men samtidig ignorerer helt den anden mængde. Og det er jo det sjove ved uspecifikke effekter, at man kan altså ikke have kun den ene og ikke den anden. Der er jo en medalje med to sider. Når du kan træne immunsystemet gavnligt med vacciner, så er der altså også den mulighed, som også nu er dokumenteret både epidemiologisk og immunologisk, at nogle gange kan du træne det negativt. På Bandem Health Project, der har vi arbejdet med vacciner i 40 år. Og det, som vi løber ind i igen og igen, det er jo, at vaccinedebatten er utrolig polariseret. Så det kan være rigtig svært at bringe vores forskningsresultater frem, fordi de bliver bragt i en kontekst, hvor man enten er 100% for vacciner eller 100% mod vacciner. Og det levner meget lille rum til studier, til fund, der viser, at vacciners effekt ikke er så simplistisk, at det bare er sort og hvidt, at enten er det rigtig godt eller også er det rigtig skidt. Der er en fremherskende tendens lige nu, tror jeg, til, at på grund af vaccinemodstand, så har public health trådt et skridt over i den grøft, der hedder, at vacciner er altid godt. Så det er som om, at alt, der hedder vaccine, per definition er godt, og det må vi ikke stille spørgsmålstegn ved. Og det er jeg bekymret over, fordi jeg tror faktisk, vi skyder os selv i foden med hensyn til tilliden til vacciner på den måde. Vi vil jo heller aldrig nogensinde sige, at medicin er godt. Vi vil ikke give en blankocheck til noget, der hedder medicin, og sige, at hvis den hedder medicin, så behøver vi ikke at stille spørgsmålstegn ved det. Så er det bare super godt. Men vi oplever det også, når vi kommunikerer ude i medierne og i det offentlige rum, at der kommer også en form for censur, der kommer også en form for selvcensur. Vi er super bekymrede, og selvfølgelig ligger det altid i baghovedet, at noget, vi siger, kan blive brugt til at skabe generelt mistillid om vacciner. Og det er jo bestemt ikke vores interesse. En afrikansk mor, hun er ikke i tvivl om, at hun har tillid til vaccinationsprogrammet. Hun har set børn dø af mæslinger indtil for nyligt, og hun har set, hvordan mæslingevaccinen kom på banen og simpelthen fjernede en sygdom fra landkortet, som havde været en kæmpe årsag til dødelighed. Hun har set med sine egne øjne, hvad vi også kan vise i vores epidemiologiske studier, at indførelse af mæslingevaccinen stort set har fjernet den her ret alvorlige sygdom fra verdenskortet, og vi har så ovenikøbet også kunne vise, at indførelsen af mæslingevaccinen har ledt til ekstra reduktion i dødeligheden på grund af mæslingevaccinens gavnlige uspecifikke effekter. Så her har vi et eksempel på, at vaccinetillid er nem at opbygge, hvis man kan dokumentere godt, at en vaccine reducerer den samlede dødelighed. Når vi har sådan knap så meget tillid til vacciner i vores del af verden, så skyldes det jo til for en stor dels vedkommende, at vi har fået udryddet vaccinesygdommene i en grad, hvor folk ikke kan huske, hvad mæslinger er længere, for eksempel. Så det er lidt svært at få øje på, hvad er gavnen ved at få en specifik beskyttelse mod en vaccinesygdom. Men den er der selvfølgelig. Vi vaccinerer mod alvorlige sygdomme, som før i tiden kostede mange liv, og som nu ikke længere tabes, fordi vi kan beskytte os mod vaccinesygdommene. I den proces, hvor folk har glemt lidt vaccinesygdommene, så er der også kommet en gruppe af folk, som ikke ønsker vacciner, og som der er meget bekymring omkring, det er de her såkaldte antivaxere. I min optik, så er det ikke ret mange, det drejer sig om, i min erfaring. Der er det nogle ganske få procent, som er 100% imod vacciner, og mener, man skal ikke kaste sig ud i at manipulere med, hvad for nogle sygdomme man får eller ikke får. Men af frygt for den gruppe, så er der nok sket det, at folkesundhedsrepræsentanterne, myndighederne, har stillet sig lidt op på den modsatte skammel og har prøvet at gentage og gentage igen,
at vacciner er gode, der er ingen problemer med vacciner, de er ikke skadelige, dem der ikke tager dem er misinformerede. Og i den proces er der opstået sådan en polariseret debat, hvor der ikke rigtig er rum for nuancer. Og det er rigtig svært at stå som forsker med forskningsresultater, som bibringer nuancer og komme ud med i sådan en polariseret kontekst. Og det gør man sig selvfølgelig mange tanker om som forsker, når du har nogle resultater, som bringer tvivl om myndighedernes budskab, så ved du godt, du er i en problematisk situation. Det er svært at få publiceret resultaterne, og du er saftsus med også bange for, hvordan folk fortolker resultaterne, og om de bliver snuppet op og brugt som et argument mod hele vaccinationsprogrammet. Men det nytter ikke noget, at vi er frygt for, at nogle få procent misfortolker og misbruger resultater, der bringer nuancer til budskabet om, at vacciner altid er gavnlige. Det nytter ikke noget, at vi på grund af den frygt undertrykker ny viden. Folk vil jo gerne gøre det, der er godt for dem, og de vil gerne gøre det, der er godt for deres børn. Så hvis du kan vise folk, ligesom den afrikanske mor, der ser, at hendes barn ikke længere dør af mæslinger, hvis du kan vise folk med gode data, at deres barn rent faktisk bliver sundere af at få en given vaccine, så er der ingen forældre, der ikke vil have, at deres barn skal have den vaccine. Så efter min mening, så mangler vi ikke flere folk, der siger, vacciner er gode, og du er dum, hvis du ikke tager dem. Efter min mening, så mangler vi flere data, der viser, at det samlet set er en bedre idé for et barn at få en given vaccine, end det ikke er.